Det har været meget ude for vores komfortzone at arbejde med innovation, men når det så er sagt, så har det været super spændende, og det er virkelig vigtigt at tænke innovativt inden for vores erhverv, så vi har en lang og lys fremtid for os unge mennesker, der går ind i et erhverv, vi elsker rigtig højt, så er det vigtigt at have en fremtid, og det har vi også, hvis bare vi sørger for at tænke innovativt. Det er da det vigtigste, vi har overhovedet i verden. Og hvis vi skal være konkurrencedygtige i Danmark fremadrettet, så er det jo vores hjerner, vores kreativitet og vores evne til problemløsning, som vi skal konkurrere på. Så det er fantastisk at se sådan nogle unge mennesker med gode idéer og kreativitet. Vi har her i innovationsprojektet udarbejdet et smart øremærke til kvæg. Det er et øremærke, der måler aktivitet og temperatur. Og formålet det er, at ved kalvene kan vi opdage sygdomme, før vi kan se dem med det blotte øje. Men det kunne nok også godt se antibiotikaforbruget. Jeg har oplevet 4 projekter med 4 engagerede grupper. Og de 4 projekter havde rigtig gode idéer. De havde fundet relevante teknologiske løsninger. De havde fundet nogle problemstillinger, som er helt relevante for landmænd, ikke kun i Danmark, men også internationalt. Vi synes faktisk, at alle 4 grupper var kommet med nogle rigtig, rigtig gode idéer. De har jo været fantastiske og engagerede, og virkelig godt kan se, at det her med verdensmål og klimating, det er en del af deres fremtid. Og det har de taget til sig, og det har de brugt i deres projekter og vist nogle veje.